Helle Bæk. Ja, det er Hej det. Helle, det er Lars Andersen. Hej. Jeg ringer til dig, fordi vi har fået et prekært problem lige herop til jeres tur til London. Ja. Det er fordi, at Peter Vangsø, han er desværre røget på hospitalet med et brækket ben. En sportsskade, og så står vi og mangler en af lærerne, der skal med. Det kan jo få forfærdelige konsekvenser for hele turen, Ja. og så med så kort varsel. Ja. Det er helt forfærdeligt. Jeg sidder jo så her og prøver at finde nogle løsninger på det. Ja. Og jeg vil gerne have, at du hjælper os. Ja. Kunne du ikke gå ind, og ligesom som det modne menneske du er, og tage et ansvar på den her tur? Hvad mener du? Jamen det er fordi, at Lars Juhl, han vil ikke alene afsted med sådan en stor en flok. Han har brug for en sparringspartner og en, der kan tage noget ansvar. Ja. Det ved jeg da ikke. Det er sådan, at det er Helles mor. Det er godt, jeg har fået dig røret sådan her. Nu er det jo egentlig Helle, jeg taler med, men jeg kan jo godt sætte dig ind i sagen. Jamen det er fordi, at Helle hun så helt forkert ud af hovedet. Hun var slet ikke lige med på det, så skal hun lige tegne som jeg over til at røre, ikke også? Ja vel, ja. Ja, for hun var slet ikke lige med på, altså... Hun var slet ikke med på. Ja, men det er fordi, at jeg må indrømme, det kan være, at det kommer lidt som et chok for hende, men hun skal jo afsted på tur i dag jo. Ja, det skal hun. Ja, og så er det således, at den ene af de lærere, vi skulle have haft med på turen, desværre er blevet forhindret af uheldige omstændigheder. Aha. Og så ringer jeg ind for at høre, om hun eventuelt vil være med til at tage et ansvar for selve afviklingen af turen, for vi kender hende jo som en mønsterelev og som en utrolig moden pige. Aha. Jamen, jeg skal sige det, fordi at, jeg kan godt være ærlig at sige, hvorfor at hun ser helt forkert ud i hovedet. For hun er ved at pakke sine ting, ikke også? Og så lige det, du ringer op, og så, ja, du ved, tænker, er det en, der tager gæst på mig? Hvad er det, ikke også? Hvad er det for noget, ikke også? Nej, det kunne jeg da aldrig finde på. Jeg sidder jo selv, i en slip pine. Ja, og der er det bare, så hun kommer igen, det er bare for, at du lige får en forklaring, ikke også? At hun, altså når man siger, at hun har været for udsat for før, det er en, der tager gæst på hende. Ja, og det var... Men på den anden side, så må jeg desværre sige sådan, at jeg sidder selv under et tidspres, ja. Det er lidt nødvendigt for mig, at jeg lige får en sludder med. Du får Helle undskyld, ikke også? Det er bare i orden, så ja. Ja, så er jeg igen. Det var da en værre historie, sådan ja. Det var det. Hvad skal jeg gøre? Nej, men det er bare nogle mere de praktiske ting. Ja. Hvis du nu siger ja til at tage et ansvar på turen. Det er mere, du ved, der skal holdes lidt styr på tropperne. Ja. Vi skal jo sikre os, at der bliver tjekket ordentligt ind. Ja. Og der skal også tjekkes ordentligt ind på stedet, hvor vi bor. Ja. Sikre os, at alle får de fornødenheder, de skal have. Ja. Og der skal jo også sikres en vis ro i gruppen. Og der kan jo også være folk, der bliver problemer, eller bliver syge undervejs, og så er det jo skidt at stå som ene mand med hele ansvaret. Ja. Der er jo blandt andet, vi ved jo også, at ude på aftenen, der kan I jo godt finde på at muntre jer lidt. Ja. Og det skal vi altså holde meget vagt med. Ja. Det er snart det over englænderne. Ja. Jo, men det kan jeg da godt. Det... Vi har tidligere haft problemer nemlig med tidligere hold. Ja. Men du er altså kvinde for at stille op og tage et ansvar. Jamen, det skal jeg nok da. Og det betyder jo så, at vi må også have tillid til dig, og du derfor må afholde dig for at overhovedet røre alkohol på turen. Må vi ikke det? Du må ikke. De andre kan naturligvis tage sig en lille en i ny og næ. De er jo voksne mennesker, men det er selvfølgelig naturligvis vigtigt, at du holder hovedet klart, hvis der skulle opstå en akut situation. Ja, men altså, så ved jeg ikke rigtig om det er meget, fordi at, det tror jeg ikke, jeg kan holde mig helt fra. Nu må du ikke svigte vores tillid. Nej, eller? Men altså, det tror jeg ikke, jeg kan. Så kan jeg lige så godt være helt ærlig, så tager jeg ikke på at tage mig ansvar. Man kan ikke leve i en forlænget pubertet hele tiden. Indimellem må man jo også tage de voksne ansvar på sine skuldre og udføre det arbejde, der bliver en pålagt og tilbudt. Ja, men altså, jeg bliver nødt til at sige fra, så må du få fat i en af de andre. Jeg havde aldrig troet, at du var sådan en brugmås, Helle. Jamen, så meget er det heller ikke. Har du tænkt dig at drikke hjernen ud, eller hvordan? Nej, helt klart ikke. Som man siger.
Vi skal derud og mores på aftenen, altså ikke hver dag der. Nej, men der ved jeg jo fra mig selv, at man kan sagtens more sig uden alkohol. Ja, men altså, det kan man nok helt klart. Men altså, det tager jeg bare ikke love, at jeg kan, altså. Nej, jeg tror heller ikke. Det kan godt være, jeg kan godt høre på dig, at vi måske har overvurderet dig lidt. Du er nok slet ikke i stand til at klare sådan en situation. Nej, men det er så din mening, altså. Ja, det må det da være oven på den snak, vi har haft nu her. Ja. Ja. Du kan ikke klare noget som helst. Hvorfor ikke bare nærmest med det samme springe fra hele uddannelsen, når man alligevel ikke kan klare noget som helst? Det er op til mig selv. Det er rigtigt, så jeg vil sige, at der er der flere penge i at gå på bistand, end at fortsætte i den situation, du er nu. Ja, men vi havde håbet bedre, men vi tog så grueligt fejl. Ja. Det må man så sige, der er Peter Vangsø heller ikke det menneskekender, vi troede, han var. En satan er nærmest stået os blå i øjnene. Vi håber, vi kunne afvikle turen lige så fint, så ligger den rod bare på hospitalet og driver den af og giver os andre problemerne. Ja. Så sig dog noget. Jamen, jeg har ikke mere at sige. Det har jeg ikke. Du har ikke mere at sige. Nej. Hvad så med det, du har sagt? Jamen, jeg har ikke mere at sige, tror jeg ikke. Du har ikke mere at sige? Nej. Jamen, jeg har heller ikke mere at sige. Nej. Det skulle da lige være, at du er blevet udsat for skjult telefon. Radio Colombo. Jeg skulle hilse mange gange på Per Nielsen. Nej. Det er så færdigt. Hold da kæft.